Hej, og velkommen til C#-serien, femte del hos nemprogrammering.dk om strings. En string er faktisk en ny datatype. Vi har altså både snakket om int, float, double og char, og nu introducerer vi string for ligesom at færdiggøre vores datatype-skuffe, kan man sige. Det er den sidste datatype, vi skal se på, som skal være med til at bygge det her fundamentale niveau inden for variabeltyper. En string, det er faktisk en streng af karakterer, og det skal vi se et eksempel på her i den næste slide. Men sagt på en anden måde, så er det bare tekst. En string, der kan vi skrive string, ligesom når vi har float og double. Her har jeg skrevet string med stort, men man kan faktisk også skrive det med lille. Det bestemmer man selv. MyString har jeg valgt at kalde den, og jeg har sat den i lige med denne her tekst. I forhold til karakterer, der kan de jo kun holde sådan en af gangen, en per variabel, men sådan en string-variabel her, den kan faktisk holde en hel streng af tekst, så længe vi bare placerer den i dobbelt quotation marks i forhold til den der enkelte apostrof, vi bruger ved chars. Og så får vi altså oprettet sådan en MyString-variabel med denne her tekst i sig. Rigtig, rigtig smart, fordi man bruger virkelig tekst mange gange i sine programmer. Altså, hvor tit har du ikke set en fejlmeddelelse poppe op, eller navnet på dine tropper i et eller andet strategispil, eller navnet på dine karakterer i et RPG-spil, eller generelt alt tekst, du bare ser, jamen det er jo strings, så vi er selvfølgelig nødt til at få lært at arbejde med strings. Som sagt, så er strings faktisk en streng af karakterer. Det øverste, vi har her, det er en string. Det bliver placeret i de her double quotation marks, og så kan vi bare skrive teksten ud i indkør. Man kan jo også se det som bare en masse chars, som vi har hernede. Her har vi jo karakteret stor H, plus man den sammen med et lille E, og plus man den sammen med et J, jamen så har vi jo faktisk det første ord i vores streng her. Så det er altså hej. Så det er faktisk derfor, man siger, at en string, det er en streng af karakterer, for det er egentlig bare en masse karakterer, der bare er sammensat ind til én klump. Lad os prøve at arbejde med dem i Visual Studio, for det er fuldstændig ligesom at arbejde med alle andre typer variabler. Vi kan skrive string. Hello. Hello console, kan vi sige. Her skriver jeg string med lille, og her kan jeg skrive string med stort. Der er ingen forskel, og de vil blive behandlet på fuldstændig samme måde. Selvom den her den bliver skrevet i en anden farve end den her, jamen så er det lige meget. Du bestemmer fuldstændig selv, hvad du vælger at bruge. De andre typer, altså int, float, double og char, bliver alle skrevet med lille begyndelsesbogstav. Så man bestemmer selv, hvad man vælger at gøre. Vi kan godt holde os til at skrive lille her, men jeg tror faktisk, det er lidt forskelligt, hvad jeg lige gør, fordi nogle sprog, de kræver nemlig, at man skriver med stor, så det kan godt være, at jeg kommer til at gøre det nogle gange. Vi skal selvfølgelig have en read key her, ellers så kan vi jo ikke rigtig nå at se noget i vores konsol. Hvis vi vil udskrive det, jamen så fungerer det fuldstændig, som det gør med alle andre variabeltyper. Vi anfører bare variabelnavnet inde i vores write line. Kører vi det, så står der Hello Console. Det her med, at en string er en streng karakter, det kan man faktisk godt have det lidt sjov med. For lad os sige, at vi vil skrive Hello her. Så kan vi lave en char H, der har et H. Vi laver en char E, og vi laver en char J. Så bliver det lige hej i stedet for hello, det var lidt hurtigere. Vi kan jo selvfølgelig udskrive alle dem her, lige efter hinanden, ved bare at sige console write H, console.write E, og console.write line J, fordi jeg vil gerne have et line break efter den her, så vi ikke får det her placeret på samme linje. Kører vi det, så står der hej,
Og der står Hello Console. Her der kan jeg jo ikke se forskel på, om hvad en string, hvad er karakter. Det er nemlig det samme. Det her stringbegreb, det er bare noget, der bliver lavet for at gøre det nemmere for os, fordi vi kan godt se, at hvis vi skal skrive en lang tekst på den her måde, så bliver det godt nok omstændigt. Og så var det heldigvis, at man sagde, jamen du kan skrive det sådan her, så skal jeg nok omdanne det til sådan noget fancy noget her bagefter. Det skal du ikke tage dig af. Men der er jo ingen forskel, når vi kører det. Det ligner jo det samme. Så det er det, man skal faktisk skal huske på ved strings, det er, at det er jo faktisk bare bogstav for bogstav, bare smækket sammen. Men en rigtig, rigtig fed måde at arbejde med tekst på, fordi du kan arbejde med det som bare tekst, bare tal jo. Det er næsten det samme, som når vi laver en int-variabel. Altså, vi har typen, vi har navnet, og vi har værdien. Værdien bliver bare skrevet lidt anderledes, fordi der skal de her quotation marks for, men det er da vist også det. Så det er faktisk den måde, vi kan arbejde med tekst på i vores programmer. Det er ved at bruge de her string-variabler. Lav øvelserne og bliv bekendt med at bruge de her strings. Og efter det, så skulle du gerne have rimelig godt styr på int, double, string og chars. Chars bruger man ikke særlig meget, fordi nu har vi ligesom fået strings, så hvorfor ikke bare bruge strings? Altså, vi kan jo godt have en string, og så bare have et bogstav i den. Altså, det er der ikke noget problem i. Men char-begrebet er der, og man bruger den også nogle gange. Men string, int og double er helt klart de variabeltyper, du vil komme til at arbejde med mest. Og det er, fordi de ligesom er dækkende overalt. Altså, så har vi almindelige tal, vi har kommatal, og vi har tekst, både et bogstav eller flere. Så igen, lav øvelserne, bliv bekendt med variablerne, og så ses vi i den næste video.